ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begyndelsen hos Gud. Alt blev til ved ham, og uden ham blev intet til af det, som er. I ham var liv, og livet var menneskers lys. Og lyset skinner i mørke, og mørke greb det ikke. Der kom et menneske udsendt af Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at aflægge vidnesbyrd. Han skulle vidne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om lyset. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden var blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive kaldt Guds børn. Dem, der tror på hans navn. De er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Og ordet blev kød og tog bolig blandt os. Og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af håb og sandhed. Johannes vidner om ham og råber: det var om ham, jeg sagde, han, som kommer efter mig, har været der forud for mig, for han var til før mig. Af hans fylde har vi alle modtaget, og det er noget over noget. For loven blev givet ved Moses, noget når sandheden kom ved Jesus Kristus. Ingen har nogensinde set Gud, den enbårne, som selv er Gud, og som er i faderens navn. Han er blevet hans tolk. Amen.
Faderens og Søns og Helligåndens navn. Amen. Kære menighed, det er jo sådan, at da vi skulle sætte den her bondemesse sammen, så er der selvfølgelig en latinamerikansk tradition, men en latinamerikansk tradition, som jo en dag også har aftryk i den danske salmebog. Så derfor, de to salmer, vi har sunget i dag, Hans Anker Jørgensen og Margrethe Bentler, som har skrevet musik til, er faktisk, kan man sige, i familie med hinanden. Det er en del af den tradition, der kom fra Nicaragua. Eller undtagen, der kom fra Latinamerika, så bliver det gjort som mere end det er. Pointen i både bondemessen, den måde at tænke gudstjeneste på, som foregik i Latinamerika, det var først og fremmest at bringe Gud tilbage til folket. Der havde jo været en eller anden tendens til, og sådan er det jo normalt altid, at det er specialisterne, der overtager. Altså ligesom på apoteket, jamen så er det jo apotekeren, der ved, hvad der er i forskellige piller, fordi det har han studeret, og det står på. Og på samme måde har præsterne jo været rigtig gode til at fortælle, hvad kristendommen var, fordi det var jo dem, der vidste. Og jeg ved, hvor dybt det sidder i blodet, fordi jeg havde det sådan, at vi var inde og se premiere på Jesus Christ Superstar i går. Og da den endte med, at han var på korset og scenen gik ned, og man skulle klappe, så sagde jeg, jeg klapper ikke af døden, jeg klapper kun af opstandelsen. Og så tænkte jeg, prøv nu lige at pille det der præsteagtige hatter af, og så prøv at se, det var en musical, og så klappede jeg sammen med alle de andre. Så jeg ved, hvordan det er. Der har jo altid været en tradition for netop med sin bedrevidenhed, og altid, eller måske som udgangspunkt, vil være kirke for folket. Altså, og det er jo sådan set det, jeg står nu og forklarer jer, hvad der er det rigtige og hvad der er det forkerte. Det er præster rigtig gode til at gøre. Men det, der er pointen i den her nye slags teologi, teologi, det var faktisk at sige, at kirken ikke skal være for folket, men kirken skal være af folket. Altså, at den skal have sin rod i den virkelighed, hvor folk er i. Og bondemessen er faktisk en konsekvens af den reformation, som man ikke hører så meget af om i vores del af verden, men den reformation, som der foregik i den katolske kirke i starten af 1960'erne, det der hedder Anden Vatikankoncil, hvor kirken, den katolske kirke, faktisk og af egen drift fandt ud af, at den ikke længere var verdens centrum. Den fandt lige pludselig ud af, at den katolske kirke ikke bare var noget, der var i Europa, men den fandt ud af, at der, hvor der var liv og vækst i kirken, ja, det var i Asien, det var i Afrika, det var i Latinamerika. Det eneste Europa havde, ja, det var paverne og kardinalerne, men der, hvor folket var, der, hvor gudstjenesterne levede, det var ude i det der periferi, udkantsverden, eller hvad kan man kalde det. Så pointen var selvfølgelig, at man ville give kirken tilbage til folket. Altså, at kirken ikke skulle forstås, som den var i Europa, men som den var andre steder. Så derfor skulle man tage udgangspunkt i det sprog, den kultur og den økonomiske og politiske virkelighed, der var derude. Og sådan blev det. Gud holdt op med, og Jesus holdt op med at være indvandrer fra Europa, men blev faktisk indfødt. Og man begyndte at se Guds nærvær som noget, som man kunne se i andre mennesker. Altså, at Gud, Jesus Kristus, som den Gud i menneskeform, kunne man lige pludselig se i gader og stræder. Derfor var Jesus ikke længere født nødvendigvis kun i Bethlehem, men også for eksempel i Palacahuina, en landsby i det nordlige Nicaragua. Altså, at Gud blev nærværende. Den her form for kristendom har også med at tage Gud på ordet og have Gud på sin side. Det er en mental befrielse og et mod, som det giver folk, som jeg ikke tror, vi som europæere, som er vant til at være herrefolk, og har været det i flere hundrede år, jeg ved det på retur, men vi har en eller anden tendens til at vide, at det altid er os, der har magten. Vi har faktisk svært ved at sætte os ind i, at der er andre folkeslag, som føler sig undertrykte af os, også selv om vi tilbyder dem alle mulige demokratipakker og flystøtte og hvad ved jeg, så forstår de det ikke nødvendigvis. Johannes evangeliet, som jeg valgte at læse af i dag, er jo lige præcis den her prædiken af, at kristendommen ikke kun er følelser, ikke kun er noget, der sker åndeligt, det er ikke kun en omvendelse, noget, der sker i en selv. Det er faktisk, at Gud bliver kød og blod i Jesus Kristus og tager bolig i blandt os. Kristendommen
menneske i Jesus Kristus. Altså, at det er rigtigt levende menneske, der lever på folks vilkår og viser en vej. Og det er derfor, jeg hader den af Jesus Kristus, så jeg bliver med super over det, hver gang jeg kan tænke på det. Der er faktisk noget, der er anderledes i kristendommen. Og det, der også er vigtigt i den her kamp, når man kaster af sig, når man føler sig set, det er også, at nåden og sandheden kom ved Jesus Kristus. Altså, at der kun er én vej til at se sandheden på, og ikke, for det var jo også det, der blev en af konsekvenserne af den her måde at lave teologi på, det var ikke, at nåden og sandheden er ikke i en eller anden diktator, hverken en af de nye eller en af de gamle, der var. Bondevæsen, det var med til at legitimere en revolution i Nicaragua. Og en af de fremtrædende præster i den sammenhæng var jesuiterpræsten Fernando Cardenal, som var rektor for det katolske universitet. Han var undervisningsminister under den første revolutionsregering, og han var en af de intellektuelle støtter til at lave bondevæsen, som vi synger her i dag. Han var bror til, han døde i februar måned. Han er bror til Ernesto Cardenal, som nogle af jer kender, som er en poet fra Nicaragua, og også lærer for Carlos Mejía Godoy. Og Tabu, hvor der var eksplikantklient som Fernando Cardenal. Og Tabu har faktisk de sidste 12 år været fast musikgruppe for Fernando Cardenal, når han har holdt bondemesser og holdt messer rundt omkring i Nicaragua. Og de spillede også ved hans begravelse her i februar måned. Så det er faktisk en særlig, selvfølgelig, ære at få lov til at være det her deleled. Og det, som musikerne også har fortalt mig om Fernando Cardenal, det var nemlig, at han altid sagde, når han prædikede, at han altid lagde vægt på det her med, at det, man prædiker, skal blive kød. Altså, at det skal blive virkelighed. Det er ikke nok bare at sige noget. Det, man siger, skal også omformes, blive til et eller andet. Og når vi nu laver den her sammenhæng mellem bondevæsen eller Missa Campesina og kirkekaffens 10-årsjubilæum, så er det selvfølgelig for at sige, ja, det her med kirkekaffe, ja, udover, og det skal jo ikke undervurderes, hvor meget det har været en, kan man sige, sådan en personlig anledning til at komme til Nicaragua her i ny og næ, så er det måske også på den anden måde et eksempel på, at lidt også har ret. Man kan selvfølgelig, og det kommer man jo til på et eller andet tidspunkt i sit liv, finde ud af, at den kan redde hele verden, og det finder man også ud af, at det ligger i bedre hænder end hos mig. Men så kan man måske lave en lille bitte ting, altså at man kan sørge for, at bare lidt bliver kød, i stedet for det hele bliver ord. Og når vi fejrer 10-årsjubilæet for kirkekaffe, så er det måske også et eksempel på, at det, som er noget af det, der virker bedst i forhold til bistand og udvikling, er det lange, seje træk, hvor man kommer til at lære folk at kende og er med i opgange og nedgange, og hvor man prøver noget over længere tid. På den måde, hvis man kan skabe et lokalsamfund, hvis man kan finde ud af at grave en vandledning i og få vandet til at rende, så er der måske også en chance for, at man på sigt kan få landet til at fungere. Men altså, udgangspunktet er at få folk til at føle, at de kan gøre noget, altså at ord kan blive kød. Kristendommen er jo ikke, kan man sige, handler ikke om, hvordan man bygger broer, eller driver skoler, eller børnebiblioteker, men det handler mere om, hvorfor man gør det. Kristendommen er brændstoffet, energi eller motivationen. Og for os som menighed, så er det en inspiration. Altså noget, der beånder os. Noget, der giver os de kræfter, som vi ikke nødvendigvis kan finde inde i os selv. Så her til jubilæet, udover at jeg startede med, så vil jeg takke dig, Vibeke, fordi du har en stor aktie i det her. Tak for korene, som ikke vil stå ved, at de har øvet så længe, men jeg synes alligevel, det lød rigtig godt. Og selvfølgelig er der nogle rejsedeltagere her, som var med i Nicaragua i januar måned for at fejre jubilæet derovre, hvor Tabu også var med til at spille, og hvor vi har gudstjeneste. Det er rigtig vigtigt at være med til at bygge bro. Og rundt om hvor jeg er smedes der igen på participare aquí que ha sido un gran honor para mí estar aquí y hacer un tipo de proyecto en Nicaragua y Dinamarca y tener a ustedes aquí. Men por lo menos para mí me reúne los dos mundos que tengo en mi corazón. Og jeg takker selvfølgelig for, at de er med til at skabe den bro
Nicaragua og Danmark, som jo også er i mit hjerte, så skal jeg selvfølgelig også sige tak til menighedsrådet, som har bidraget til budgettet for dette arrangement, og til alle, der er mødt op her i dag. Og når vi slutter, så er der en kop kaffe derude. Den er gratis. Man kan også tage en pose med hjem. Den skal man betale for. 50 kroner. Og så er der også mulighed for at købe en t-shirt med tabu. Til 75 kroner derude. Og det er Inger, du står på butikken derude. 50 kroner for kaffe og 75 for t-shirten. Og så skal jeg selvfølgelig også lige gøre en reklame for, at på onsdag har vi hele Missa Campesina. Vi har kun uddrag af den her i dag, for at det ikke skulle tage lang tid. Og selvfølgelig også lige få mere tid til at øve. men på onsdag i Sløjf i Hadsten, klokken 7 er der Missa Campesina med alle korene, hvor vi synger det hele. Så er der en pause, hvor man selvfølgelig også kan købe kaffe, og så kommer der en time med tropisk musik, almindelig dansemusik. Og i Sløjfen i Hadsten, der må man godt danse til. Det gør vi ikke i dag her, men der er mulighed derude med altså. Og det koster 100 kroner for det til jer. Men rejs jer nu, og lad os være apostel til Lønsevejen. For Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.
som er i himlen. Hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Rejs jer nu, og lad os modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen.
søndag i Halvum Kirke. Nej, jeg troede, det var på Mikko Tragik. Nej, det var en godt. Men nu er det jo sådan, at vi er jo i god tid, så derfor er det jo... Nej, det er ikke sådan. Men nu vi har Tabu her, så er det også noget, de godt lige vil spille et par ekstra sange efter gudstjenesten her, så I lige kan mærke, hvordan det er. Og rundt om det er sådan, der er nogle misser i neutralitetsprojektet, ved man der på kampen. Der er nogle af jer, der kan eje det meget. Og jeg har i hvert fald bedt om den første, som nu kom jeg jo ind på sangen, som jo en af de første, jeg lærte at kende, som gav lige den her idé om, hvad musikken i Nicaragua er, den der hedder Cristo de Nación, en Palacagüina, som er meget berømt, men den handler, det er jo en omdækning selvfølgelig af juleevangeliet. Men det der jo sker i det, i sammen, det er jo, at Jesus selvfølgelig får forklare søgner, hvor ligger Bethlehem og alt det her. Det var Palacagüina, som ligger om på den anden side af bjerget, og de vise mænd var nogen, man også kendte, i området, og hvad det hedder, ja, ham den lille Jesus, der blev født, han hedder selvfølgelig Tjeppe på spansk, men hans far var selvfølgelig tømmer, og hans mor hun strøg selvfølgelig op hos den onde godsejer, og så kommer det lille Jesusbarn, og de tre vise mænd kommer selvfølgelig, og de har alle de gode ønsker med til barnet, og så er det så, at faren, de så siger, ja, men her lille Jesus, han skal selvfølgelig være tømmer, ligesom sin far, og så siger barnet nedefra, våben, nej, jeg skal være guerilla-soldat. Og det er selvfølgelig, det sætter sådan en stor tommeløb. Bueno, no estuve explicando un poco que trataba Cristo de Palacagüina, pero si nos toca. ¿Ahorita? Sí, por favor. Ok, Cristo para Cristo. Cristo para
sådan almindelige tropical nummer. Para calentarse un poquito. Bailando también. Antes de tomar el café. Bueno, depende de lo que nu synger det lige så lidt mere dansenummer. Og for lige at have et indtryk af, hvad man også kan komme til at opleve. gracias y vamos a seguir la fiesta el miércoles allá en Castel. Ya, seguramente ya. Jeg siger jo, at jeg takker dem for nummeret her, men vi vil slutte kamp ude på. Men som sagt, det var også for lige at give et indtryk af vores koncert på onsdag i Halsnæk kl. 7, hvor der både er det ene og det andet. Så vi i hvert fald, i hvert fald mange tak, fordi jeg kom her med til at holde Mr. Campesina og holde det som kirkekamp til 10 års jubilæum. Jeg glæder mig allerede til om 15 år, hvor det er 25 års jubilæum. Så bueno, gracias. Ja, så er der kamp.
Og